flere passagerer til Aarhus Lufthavn er en gammel drøm, og en af løsningerne for at få drømmen opfyldt, kan være at forlænge jernbaneskinnerne her fra Lisbjerg og helt ud til Tirstrup. Det vil være fantastisk, ikke bare for Tirstrup Lufthavn, også Rønde, hvor vi står, som den jo i givet fald skal føres igennem. Men selvfølgelig vil det være helt fantastisk. Sammen med borgmesterkollegaen fra Norddjurs Kommune har Claus Wistoft sikret sig, at ønsket om en letbane til lufthavnen officielt er på ønskesedlen. På Nord- og Syddjurs Kommunes foranledning har vi fået skrevet ind i Aarhus Business Region Aarhus Mobilitetsplan, at vi ser en letbanevision som noget, der skal arbejdes for. I august måned var der kun 27.000 passagerer, der tog flyveren her fra Aarhus Lufthavn, og det er for lidt. Men med en letbane ville kunne skabes flere flyruter til og fra Tirstrup. Vi vil få nemmere ved at tiltrække nye ruter, fordi noget af det, som flyselskabet de kigger på, det er jo blandt andet den supporterende infrastruktur, som peger op mod en lufthavn. Hvis vi har en letbane, hvis vi har gode busforbindelser, så vil det være en god ting. Ønsket om en letbane til Aarhus Lufthavn er ikke blevet mindre aktuelt efter, at Aarhus borgmester Jakob Bundsgaard i sidste uge konkluderede, at en ny stor lufthavn i Thomas Minde ikke er realistisk. Desværre er det ikke realistisk at gennemføre et projekt ude i Thomas Minde, og derfor trækker vi nu stikket på projektet. På Djursland er optimismen for den eksisterende lufthavn stor. Jamen, nu tillader jeg mig jo at tro på, at vi måske om 10 år har en lufthavn herude, der betjener måske 1 million passagerer. Og så er det jo en helt anden sag end i dag. Men det er klart, at step nummer et, og det eneste, der kan, hvad skal man sige, bane vejen for det her, det er, at lufthavnen kommer op i gear. Fra lufthavnen lyder der store forventninger til resultaterne af en eventuel ny letbane. Hvis man kan få letbanen til at være tilbaseret sådan de enkelte afgange, så man ikke har alt for lang ventetid i lufthavnen, så vil det jo selvfølgelig være det optimale.